Ældresagen i Ishøj afholder en gang om måneden medlemsarrangementer. Denne gang omhandler det, hvordan man kan færdes trygt og undgå røverier. Vi har fået en betjent fra vores lokalområde, altså Vestegnens politi, til at komme her og fortælle os, hvad er det egentlig, der foregår her, og hvilke sikkerhedsforanstaltninger kan den enkelte borger tage, og hvad skal man gøre for at føle sig tryg. Det er jo det, der er emnet her for mødet i dag. Det er jo simpelthen for, at man kan få afmystificeret nogle af alle de her mange ting, der ligger i det pressen, og medierne de skriver om urolighederne og den her ballade, der er ved i København, så lidt så folk de kan føle sig tryg her i vores nærfaldssamfund og i hverdagen, når vi går rundt her. Det handler rigtig meget om at tage den der snak med de ældre omkring at prøve at sikre sig, at de ikke bliver udsat for kriminalitet. Og det er rigtig meget det, vi kommer her for at sige. Sæt fokus på, at de selv får det der fokus på, der hedder, at de skal undgå at blive udsat for kriminalitet. Det er triktyveri, og det er tasketyveri, og det er lommetyveri. Det er ligesom de tre steder, hvor vi ved, at rigtig tit er det, de offrer, det er ældre mennesker. Jamen, det, jeg gerne vil lægge vægt på, det er jo, at vi kan se, at der er et behov for at samle Ishøjs ældre borgere omkring nogle ting, som der har indflydelse på deres hverdag. Vi kan også se, at Ishøj har i dag så mange gode tilbud til det at være ældre i Ishøj, så det gør, at det er en spændende kommune at være ældre i. Bent Nikolajsen fremhæver nabohjælp som en god måde, hvorpå man præventivt kan gøre noget i fællesskab for at skabe mere tryghed i lokalområdet. Fordi det, man gør, det er, at man går ind og får tilbudt en telefonkæde simpelthen, så man kan ligesom advare, om du vil, hinanden, hvis man nu ser nogle personer i området, som egentlig ikke hører tættere i den bebyggelse, man er i, så er man i stand til ligesom at kunne gå ind og så skrive til resten af sit netværk. Og det vil jeg meget gerne advokere for. Det synes jeg, alle skulle gå ind i. Altså, det vil sige, at de går bare ind på 3xW nabohjælp og melder sig til, og så kan de komme ind i en ordning, hvor efter de er i stand til at få en masse servicering i forhold til markader, men også en besked fra det kriminalpræventive råd, som jo ligesom er paraplyorganisationen for alle de her ting. Både Ældresagen og Vestegnens politi er enige om, at Ishøj generelt er et sikkert sted at færdes. De ældre har brug for noget tryghedsting. Ikke sådan, at de er specielt udsat, tværtimod. De er faktisk meget mindre udsat, end så mange andre er. Men de har brug for ligesom at få det i tale sat, og så vi ligesom snakker om, at jamen, det er ikke lige så slemt, som I måske går og får indtryk af, når I ser fjernsyn og den slags ting. Borgerne i Ishøj er generelt ikke så utrygge ved at være her. Vi har dog konstateret, at der er nogle af de ældre, som er lidt ked af det, når man slukker lyset på stierne om aftenen, og man tager, det bliver så mørkt, så er de ikke trygge. Og det er noget af det, som vi gerne vil afdramatisere her i aften, eller i eftermiddag med den her mødedag, det er at fortælle dem, at det er egentlig ikke så slemt at færdes her, at de unge er heller ikke altid så slemt, som man går og tror. Sikkerheden er det her, og vi tager egentlig vare på hinanden alle sammen.